Hej, jeg hedder Merete Svane Hansen, og jeg står herude midt i skoven, nærmere bestemt midt i en stor flok af spøjsløg. Spøjsløg, som er en af de lokale favoritter her i Vallø omegn. Vi har ikke så mange ramsløg, vi har masser af spøjsløg. Spøjsløg er karakteristisk ved den fine farve. Man spotter dem på lang afstand. Flokken er der. Farven den meget klart grønne, og den ligesom lidt hængende stil i bladene. Bladene de er mellem 1 cm brede og op til en 2-3 cm brede. Langstrakte. De har årer, der løber helt nede fra stilken og hele vejen op til toppen. Og det karakteristiske er, at de har en åre, den midterste åre, som er meget skarp. Den ligner nærmest sådan en rygfinne. På undersiden, den side, der altid bøjer nedad, der er den helt blød og glat. Spøjsløg, det bruger man på samme måde som løg. De smager ikke sådan af hvidløg, som ramsløg gør, men de har en helt unik, meget subtil løgsmag. Og jeg er her i dag, fordi jeg skal lave en tomatsalat til vores gæster i aften. Og i stedet for at bruge løg, så har jeg tænkt mig at bruge nogle af de her spøjsløg. Og der er så rigeligt af dem. Det er smart, at man lige bruger en saks til at klippe med. Sådan en lille smart sag her. Jeg har været over hos Thyme i torsdags til et foredrag med Dorte Kvist om byhaver. Og der var der en lille pose, en goodie bag med sådan en smart saks. Den har jeg savnet længe. Jeg samler urterne hver for sig, når jeg er ude og sanke, så jeg ikke skal dele det op, når jeg kommer hjem. Og jeg ordner på den måde, at jeg tager det værste fra, så jeg kun har det, jeg skal bruge. Måden at skylle og vaske på, når man kommer hjem, det er masser af koldt, rent vand, og så en salatslynge. Man kan opbevare spøjsløgene her i en plastikbeholder i en uges tid i køleskabet. Men man skal jo bare hente dagligt, hvis man kan komme til det.